Vi kigger på Hades Place, et af de ældste pølsevogne. Mere narko. Det smager nu godt. Ikke særlig sundt. Det er sjældent, jeg spiser pølser, for jeg har jo madproblemer haft i mange år. Ikke? Jeg kan ikke spise hvad som helst. Ikke? Faktisk så spiser jeg fisk, som jeg hader i stedet for. Ikke? Men det sker 3-4 gange om året, så går jeg altså ind til Hades og siger, så nu tager jeg sgu slåskamp, nu må jeg satme have i ristet. Og ovenover, der er maleri af nogle værre rødder. Jeg mener, maleriet siger det hele, og det er de gaderødder, der styrer bydelen her, der har lavet det. Det forestiller en helt, sjovt nok, spirit i blåt til venstre med maske på. Og så forestiller det den lokale tyveknægt og den lokale bagmand. Og man kan tydeligt se ansigtsudtrykkene, og det hele, det passer. Og så kan jeg beskrive det ved følgende. Bagmanden har selvfølgelig bowlerhat på med hvid kant. Ser rigtig negativ, men udspekuleret ud med løftet øjenbryn. Så han tænker ad på de damer, han skal sælge, og de penge, han skal tjene på stofferne. Og så er der ham, der vil slås, ikke? Med rigtig bandithue på. Nævene knyttet, snærende. Fordi han ved, at han skal slås med sig selv, og han skal ud og stjæle fra andre, eller hvad han nu skal. Og så er der spirit. Jeg vil våge at påstå, at han ser meget opgivende ud. Og jeg tror, at det er sådan, politiet også føler sig, når de skal ind og rydde Christiania. Og når de sender stofferne ud på gaderne og tvinger unge mennesker, der bare vil prøve hash, til at komme i kontakt med alt det andet også. Det er temmelig dumt. Og plus, så kan du se et af de ældste hjemløse stationer igen. Højbanen. Ej. Afbildet. Ej. Så det er virkelig Nordvestkvarteret, vi snakker om. Det er Højbanen, det er gadedrengene, det er gadeluderne. Og så en enkelt helt, som har opgivet. Det var berømt over hele København, Hades Place, ikke? Og de laver sgu også gode rester. For helvede, de gode. Det er rigtig nordvestet, ikke? Og det er jo et af de første pølsebude. Så Hades har været kendt i århundreder som det sted, hvor du bliver godt modtaget, og du får virkelig gode pølser. Okay. Og så ved jeg, at han har jo, specielt den gamle, mens han stadigvæk var der, han er blevet for syg, ikke? Okay. Der havde han det med, hvad han havde overskud. Det kom han ned til hjemløshuset med. Det er til drengene. Jeg vil ikke lide dem. De kommer jo tit. Ja, sagde jeg. Genialt, Harald.